Hvad så YouTube? Dark Dragon her, spiller noget Skyrim. Det er sådan cirka, hvad skal jeg sige, 2 dage siden, at jeg fik Skyrim. Så ja, jeg har allerede et game i det, og jeg ved godt, hvis jeg ser lidt latterlig ud. Men jeg har en hest, jeg har våben. Jeg ønsker, de var lidt bedre. Men hvad kan man gøre ved det? Jeg har en bueskyder. Det er, hvad jeg er. Så, og jeg har en hjælper. Det er en god ting ved det. Lad os ride ud. Følger du efter? Godt så. Der var engang en mand med en lille forstand, der ikke vidste, hvad man skulle gøre i Skyrim. Hvis I kan se op på mit, jeg ved ikke rigtig, kompas, så betyder den der, hvad fanden er det, en mammutkranie? Er vi tæt på, ikke bare mammutter? Nej. Også kæmper. Kan I se ham kæmpen derovre? Der er tæt på mammut. Øj, der var 2. Nu vil jeg altså ikke have min hest dør, så jeg hopper lige af. Og som jeg sagde, what the? Glem det, jeg går op igen. Hjælp! Hvad har jeg gjort dig, Dragon? Altså, nu vil jeg nok sige, at de 3 dage, jeg har haft Skyrim, så har jeg fucking aldrig stødt på en drage. Og nu hvor jeg laver en film. Du kunne ikke have valgt en bedre tidspunkt. Eller en værre. Jeg kan ikke tale i dag. Jeg har det faktisk heller ikke så godt. Ondt i halsen. Løb, hest! Løb for dit lille... Hvorfor fanden løber du ikke? Jeg sagde løb. Løb. Du bliver frøset til is. Det er det, der er problemet. Gæt hvad? Det er lige meget her. Og hjælp. Efterlad hesten. Dit egen liv er vigtigere end det. Okay, nu er jeg nok ikke lige den bedste. Hey Dragon, det er mig, du er. Fuck you. Du hører da. Fuck me. Hvad fanden laver den? Min Xbox er gået helt græsat, mand. Den holder fucking en pil stille. Jeg har de værste mareridt om den drag. Stå så stille. Fuck, jeg har jo kun 4 pile tilbage. Og den drag vil lave mig til en æggemad. For satan da. Værste sted at stå. Gå til angreb, kriger. Vi er da ikke bange for sådan en... Jeg tager det i mig. I er ikke bange for sådan en drag. Lad os se, hvad min hammer kan gøre ved det. Altså. Fuck you, Dragon! Fuck you, Tail! Vi nedlægger ham! Vi fik ham! Ha! Tag den. Nu ved jeg. Som min præmie tager jeg din sjæl. Woo! Det var mange penge, den havde. Og de pile er altså mine. Nå. Hesten overlevede. Ingen autografer, drengen. Lad os se. Hvad fanden? Nej, jeg skal ikke i gang med missionen. Det hader jeg. Jeg er nødt til et sted, jeg ikke kan nå videre. Og hvis der er nogen, der siger, at det er fordi, at jeg er dårlig til Skyrim, så sig det lige foran mit ansigt, tak.
Hvad fanden er nu det? Hjort eller noget? Nå, lige mig. Skal jeg fandme ikke ride ved siden af mig? Det her kunne blive sjovt. At lige at kigge ind. Så har jeg gået hen. Er det en overraskelse? Ja, det var. Min hest kan ikke lide at blive Don't do it. Jeg burde have lagt mærke til ham der, den døde fyr. Min hest har en pil i røven. Løb, hest. Løb, så du aldrig har løbet før. Du-du-dung. Jeg kan bare høre den. Hvad fanden laver de med skelettet? Det bevæger sig jo. Er dragen stadig i live? Nej, det kan det ikke være. Det er bare en hjort, der leger med dragen. Mand, var det kedeligt. Jeg burde gøre noget sjovt. Og med noget sjovt mener jeg totalt livsfarligt. Så jeg gemmer lige her for en sikkerheds skyld. Sådan. Ja, det jeg har tænkt på er at skyde en mammut i røven og se om den giver skylden til kæmperne. Lige nu er den der kæmpe i vejen. Kan jeg alligevel ramme den? Ved I hvad? Det tror jeg sagtens jeg kan. Ramte jeg den? Jeg ved ikke om jeg rammer den, for det ser ikke ud som om dens liv går ned. Haha, har ramt det mammut. Nej, hvad laver du? Nej, hvad laver du? Nej! Nu går det galt. Tilbage til hesten. En hver kriger klarer sig selv. Hun bliver jo tæsket. Wow! Shit! Løb, hest! Det er ikke for sjovt, at den mammut er efter os. Haha. Hvem kunne ikke fange mig? Kan jeg skyde den herfra? Jeg skal da ikke være mere dum. Så skal jeg sigte højt. Kæmper hun stadig imod den? Sig mig, ramte jeg den? Den stiger på mig, som kun et stolt mammut kan være. Jeg skal vist til at skyde efter krabberne. Dem kan jeg i det mindste ramme. Headshot! Nå, hvad vil du gøre ved det, lille krabbe? Lige i skallen. Krabbe. Kongekrabbe.
Ja, der sker vist ikke så meget her, så jeg vil bare sige tak for, hvis I så denne video. Ja, der skete ikke så meget. Jeg skal nok sørge for, at der sker noget mere spændende, så her er det Dark Dragon, der siger peace out.